rigtig ondt og dogdive i koldt vand osv. Selve belønningen, for når du så endelig fanger den her bølge, som der tit er så meget federe om vinteren, det gør jo så også, at man bliver mere taknemmelig over den her bølge, man så fanger i. Normalt, når vi køber udstyr, så er det ikke custom-made eller tilpasset. Og der havde vi så nogle af vores bedste surfere til ligesom at udvælge nogle designs, som passer rigtig godt til de bølger, vi har heroppe. Det gør det jo meget fedt, at vi får 5 brædder, der fungerer rigtig godt til de forhold, vi har heroppe. Så det er en unik mulighed, vi har fået der. Når man så kommer ned på stranden og klæder om, og det kan være, der er sne på stranden, og det kan være, der er krødis i vandkanten osv. Det strider lidt imod ens fornuft, at man skal ud i de her forhold. Og i modsætning til almindelige surfforhold, så ved man også, at hvis man ikke havde det her neopren over sit hud, så vil man dø ved ude i vandet. Altså man vil omkomme i løbet af et par minutter. Alt det udstyr, vi har, stiller vi til rådighed for dem, der er medlem i NASA. Og man kan få et nøglekort til klubhuset, og så kan man komme ned og tage et board med ud og surfe.